Grønne flasker på række og geled. 10 grønne flasker på række og geled. Og hvis en grøn flaske så pludselig falder ned, så er der 9 grønne flasker på række og geled. 9 grønne flasker på række og geled. 9 grønne flasker på række og geled. Og hvis en grøn flaske så pludselig falder ned, så er der 8 grønne flasker på række og geled. 8 grønne flasker på række og geled. 8 grønne flasker på række og geled. Og hvis en grøn flaske så pludselig falder ned, så er der 7 grønne flasker på række og geled. 7 grønne flasker på række og geled. 7 grønne flasker på række og geled. Og hvis en grøn flaske så pludselig falder ned, så er der 6 grønne flasker på række og geled. 6 grønne flasker på række og geled. 6 grønne flasker på række og geled. Og hvis en grøn flaske så pludselig falder ned, så er der 5 grønne flasker på række og geled. 5 grønne flasker på række og geled. 5 grønne flasker på række og geled. Og hvis en grøn flaske så pludselig falder ned, så er der 4 grønne flasker på række og geled. 4 grønne flasker på række og geled. 4 grønne flasker på række og geled. Og hvis en grøn flaske så pludselig falder ned, så er der 3 grønne flasker på række og geled. 3 grønne flasker på række og geled. 3 grønne flasker på række og geled. Og hvis en grøn flaske så pludselig falder ned, så er der 2 grønne flasker på række og geled. 2 grønne flasker på række og geled. 2 grønne flasker på række og geled. Og hvis en grøn flaske så pludselig falder ned, så er der 1 grøn flaske alene på geled. 1 grøn flaske alene på geled. 1 grøn flaske alene på geled. Og hvis den ene flaske så pludselig falder ned, så er der 1 grønne flasker